Jamen, lad mig så starte ud. Der er en lille unboxing her. Jeg har købt en ny bærbar, som I kunne se på den der video. Og den er jeg så pakket ud nu. Lasse han er så godt nok ikke lige. Han kunne først være sammen om 2 dage, og så lang tid kan jeg altså ikke vente. Jeg har allerede ventet en dag. Så ja, skole og konfirmation og alt sådan noget, det går lige lidt indenover. Men jeg har så tænkt mig at unbox den nu, og jeg håber, der er godt nok der er lyd på. Det var virkelig noget. Nå, men jeg starter ud. Men der er nok en box i en box til at starte med, så det bliver spændende at se. Det er en Asus K500, mener jeg. 551 eller sådan et eller andet. LB. Jeg synes det er et mærkeligt produktnavn, men det hedder den altså. I hvert fald noget af den stil. Jeg skal nok lige skrive i beskrivelsen, hvad det er den helt præcis hedder. Så I selv kan, hvis I synes den ser interessant ud. Jeg har ikke rigtig fundet nogen videoer om den på nettet. Så udover nogle spanske eller sådan noget, så det bliver lidt spændende at se. Det er sådan, det er en VivoBook, eller hvordan det er, de udtales. Men det kan egentlig også være lige meget. Det handler ikke den stå bare om, hvordan den ligger. Om den er lækker og brug og sådan noget. Så det glæder jeg mig da til at se. Wow, det vil slet ud. Okay. Kan en box i en box. Ja. Yes. Og der har jeg min faktura. Det skal jeg nok ikke vise for meget om. En notebook. Okay. Den har nogle gode specifikationer, kan jeg sige. Så bare rolig. Jeg har købt den for 5.436 kroner. Og det gør jeg så fordi, at jeg vil gerne have en computer med, så udover min Mac. Til skolebrug og sådan noget, der har lidt mere kraft i sig. Der er lidt mere kraftig. Lidt stærkere end den jeg har nu, som virkelig er elendig, synes jeg, til det jeg bruger den til. Jeg vil aldrig kunne komme op til at optage videoer på den anden jeg har. Og det håber jeg lidt jeg kan, men den her gør ikke noget hvis ikke jeg kan. Det er ikke helt det jeg har købt den for. Nu håber jeg åbner den rigtigt. Okay. Ja, det er vist her computeren er i. Hvad skal jeg så vise først? Jeg kan lige starte med at tage computeren ud. Den ser ud til at være enormt tynd. Den ligger så her i. Det er faktisk rimelig fint der. Dejligt tynd. Har noget. Jeg vil ikke tabe den lige nu. Men den ligger på hovedet. Okay. Wow. Den føles så meget mere lækker. Og det er sgu rigtig aluminium det her på toppen. Det kan man lige, ved ikke. Ja, det kan man godt se. Det er lækkert. Jeg kan nok lige tage et billede af min gamle computer, så I ved hvorfor jeg er så glad for den her lige nu. Den er faktisk meget tynd. Det er sgu da dejligt. Dejligt. Ikke en masse fancy stof på bunden. Det er en af dem der sætter pris på. Nå, men den vil jeg lige sætte til siden. Over på mit andet bord. Det her bord jeg bruger lige nu, det er egentlig mit gamle bord. Det skal egentlig ud. Det er nu et fint unboxing på, kan man sige. Fordi den er god. Er det en det er nogle brugermanualer, som jeg aldrig nogensinde i mit liv kommer til at bruge, men det er fint nok at have dem. Nu til kablerne. Der er ikke noget der, og så er der sikkert heller ikke noget der. Nej. Men så er laderen her i. Yes. Nice. Det er en pæn lader faktisk, synes jeg.
Jeg går rimelig meget op i, hvordan ting de ser ud, sådan, hvordan computer og hvordan designet på dem er. Det gjorde jeg faktisk ikke, da jeg havde købt min gamle computer. Og det kan jeg så også godt se nu, at det er lidt fortrudt nu, at jeg ikke gjorde. Måske lige i billedet. Fordi at den er egentlig rimelig grim, synes jeg. Men den holdt sådan cirka et halvt minut på strømmen. Det er sådan ikke særlig optimalt for en bærbar. Men det er egentlig en fin lader, den her. Yes. Jeg tror også, det er en fin nok længde på ledningen, det ved jeg ikke. Den ser fin nok ud. Acceptabel. Så er jeg også fri for at have sådan en kæmpe klods til at ligge over bordet i skolen. Men det er stort set egentlig det, jeg lige vil vise. Okay, lige smide der. Og så kan jeg lige tage åbne den. Jeg tror, jeg klipper her. Jeg ved godt, der er en ledning, der går rundt derovre, men det er op til en højttaler, jeg har. Og den er ikke længere end det, men nu kan jeg lige prøve at åbne den. Se, hvor fin en skærm den egentlig har. Det er jo egentlig... Ja, jeg kan godt lide, når det ser sådan ud. De der klistermærker skal jeg så have pillet af, fordi det gider jeg ikke have på sådan en fin computer. Det kom jeg så til at få af på en lidt forkert måde på den gamle jeg havde. Der tog jeg en passer, og så ridsede jeg den, så det er sådan noget man kun gør én gang. Og så er der så en så der er så et kamera lige her. Der skal lige pille den her. Sådan der. Skal jeg lige få lys? Ja. Yeah. Det er som... Den ser meget pæn ud, synes jeg. Og den kommer til at have så meget mere kraft end den jeg har nu. Så meget mere kraft. Jeg kan lige se på en tur hele vejen rundt om den. Jeg kan lige stoppe på den her side. Den vejer faktisk kun egentlig det samme som den jeg har nu. Den har et USB, et lyd ud, og så et SD-kort der. Og så et almindeligt DVD-drev. Og jeg ved godt, det er lidt uprofessionelt filmet det her, men ja, det må I lige leve med. Og så på bagsiden der er der ikke forfærdelig meget at se. Og så på siden, eller på den anden side, der er vi så fokuseret. Der. Det er vist den der, det er til når da man har den i en butik for eksempel, så vidt jeg husker, eller så vidt jeg ved, så er det sådan at den ikke bliver stjålet, så kan du låse den fast på den måde. Det er i hvert fald det jeg har fået at vide at den er brugt til. Og det der, det har jeg ikke nogen idé om hvad egentlig er. Det er et DCI-en, men det er nok fint nok. Jeg har ingen idé om hvad det er til, men så har jeg også et Ethernet kabel eller port, et HDMI og 2 USB porte. Og det er egentlig det. Jeg kan lige se hvordan lyden på tastaturet er. Den har en 24 GB nice. En 24 GB SSD og så 750 GB harddisk. Så den kommer til at blive dejligt hurtigt til at starte op. Og så har den 8 GB RAM, en Nvidia GT 740M. De bliver godt til når jeg skal spille. Og den anden jeg har været rimelig dårlig til. Men jeg ved godt, der er ikke så meget hvad kalder man det på dansk, afstand på knapperne når man klikker. Men det kan jeg faktisk godt lide, fordi jeg synes det virker lidt mere lækkert. Jeg ved ikke lige hvorfor, men modsætning til sådan en her for eksempel, gammeldags sagt, så kan jeg lidt bedre lide det her over, hvor det sådan er fladere.
Det er også det, jeg har over på min Mac her. Der kan jeg godt lide, når de var sådan... Hvad er det, sådan her? Når der ikke er så meget, man skal klikke ned. Og så kommer jeg også til at have lydknapper, der er lidt bedre placeret. Wow. Sådan der. Det skal være lidt bedre fokuseret. Jeg kigger også bare alt for meget på computeren lige nu. Men og der er også medieknapper. Dejligt. Det har jeg ikke på min gamle bærbare. Det er også sådan. Jeg købte den gamle for 3.000. Det er måske også lige det laveste, men der var faktisk fine nok specifikationer af den tid på den. Jeg kan ikke lige helt præcist huske, men det er en Intel Pentium 2,0 GHz, mener jeg. Så den 6 GB RAM, det vil jeg næsten nægte at tro på, fordi den udnytter det i hvert fald ikke særlig godt. Og så har den, jeg har købt en opgraderingspakke til Windows 8 til den gamle. Den kommer altså ikke til at kunne bruge til noget nu. Jeg kan stadig godt lide at have pakken. Hvis der skulle ske et eller andet, så... Ja, det ved jeg sgu ikke. Hvis der var en anden, der havde en gammel computer, en Windows XP eller et eller andet, så kan han opgradere via den. Så kan jeg bare købe den. Men ja, det er sådan set det, jeg rigtig vil vise. Jeg synes, det er enormt lækkert at egentlig have aluminium som en bærbar computer. Skærmen, det er måske, jeg ved ikke, den er nok ikke så meget anderledes end den jeg allerede har. Men den er jeg også fint tilfreds med, udover jeg har lidt ridser på den jeg har nu. Så det kan godt være at jeg skal købe et eller andet beskyttelse, fordi hvis der kommer en anden plet, så er jeg ikke så god ved skærmen normalt. Jeg håber man har kunne høre mig, og jeg håber I hører mig tydeligt. Men jeg håber også at I synes videoen har været fin. Og ja, I må sige hvis I gerne vil have et review af selve computeren, hvordan den performer og sådan noget. Hvis det kunne være interessant, så skal jeg da nok prøve at lave det. Og hvis der er mulighed for det, altså hvis den har kraft nok til at kunne optage skærmen, som på min Mac, så vil jeg da også spille en masse spil herpå. Jeg har lidt planer om Far Cry 1. Jeg vil prøve at lave en video af den. Jeg ved godt, det er et gammelt spil, men det er egentlig også mit yndlingsspil. Så, men jeg tror godt den kan. Den gamle kunne ikke, men det kan den have nok. Den har en i7 1,8 GHz dual-core. Det er måske ikke det bedste, men til det jeg bruger den til, så er det udmærket. Så det er udmærket. Min stemme knækkede lige der. Sådan 8 GB RAM, det kommer jeg nok til at bruge. Jeg bruger det på min Mac, men OS X det er også lidt mere RAM-krævende. Den var allerede oppe på, var det 1,5 GB tilbage ud af de 4 GB, der kom som standard. Så det, ja. Men det skal nok blive godt. Jeg er i hvert fald rigtig glad for at have fået den. Endelig. Ja, der har vel ikke så meget mere at sige end tak for at I så med. Og jeg håber I ser med næste gang vi nu lige optager en video. Men det bliver nok med Lasse, fordi vi skal være sammen om 2 dage. Så kan han komme over og spille med. Ja, det er det han er for. Det er det han er her for. Og så også for at se film. Ja, det er sjovt at se film og spille. Men så kan jeg også prale med den nye bærbare. Jeg håber I har set selvfølgelig har I set med, men jeg håber I synes videoen var god nok. Og så vil jeg sige tak for nu, og vi ses.